som om, at det var langt væk og ufarlig, den her krig. Det var noget helt andet end første verdenskrig, hvor de ligger og skyder på hinanden, nogle skyttegrave, dør alle sammen og sådan. Det her, det var sådan en klinisk krig med laservåben langt væk, og hvor var det yndigt. Det, som man så glemte, var, jamen, det sådan er verden ikke, sådan kan det ikke fungere. Verden er jo sådan, at den her krig så vender tilbage til USA, til London, til København, til Paris, til alle de andre steder, men jo i en anden form. Eller nu stiller vi os op med vores laservåben og skyder på her, bang, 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 og så er I døde. Nemlig i den form, der hedder terrorisme, eller i den form, der hedder krigsveteraner, der vender hjem og er blevet så oven i hovedet af at sidde der og sigte med en laserkanon. Er det eneste sted, de kan bo, er i Munkebjergskoven, hvor de går ensomme rundt og synes, at menneskene er nogle dumme svin, og har fået smadret deres liv. Den måde, krigen indfinder sig hos os på, er ikke på samme måde som i en skyttegrav i første verdenskrig, men ved terroraktioner og ved smadrede eksistenser og en underlig uro i følelse af, at vi har det ikke så godt med en stor del af mennesket. Så det vil altså sige, det der sker, når man som tror, man kan skille tingene ad og sige, vi kan da bare tvinge dem til at blive lige så demokratiske som os, eller vi kan da bare redde dem fra en eller anden diktator, vi for tiden ikke kan lide, fordi når vi ikke kan bruge dem mere i 7 år, eller så kan bruge dem i 7 år, eller hvad nu er, når han er mod den der diktator, eller han vil begynde at handle olie i andet end dollar, som Gaddafi gjorde i Libyen, så klapper vi ham ned, så lukker vi det land, så skal de fandme få nogle flyvemaskiner på hovedet, og nogle bomber fra dem. Og det som vi glemmer er, jo, det kan da godt være, at vi vinder den første omgang, men den anden omgang kommer ikke, så der er nogle, det kommer ligesom tilbage i hovedet på os, det her. Vi kan ikke bare vende ryggen til, og vi kan heller ikke tro, at når vi er så pissehøjrøget over for den der klimakrise, og så er det jo heller ikke værre, vi vil også godt have det lidt varmere i det her land, og hvad siger, regner det også meget mere af global opvarmning. Det var ærgerligt, for vi havde jo håbet, at vi kunne dyrke vin her og sådan noget. Når man har den der holdning, så overser man jo, at der er nogle lande, som Syrien for eksempel, hvor fødevareproduktionen kollapser. Og hvad gør man, når man bor i et land, hvor fødevareproduktionen kollapser? Ja, så gør man jo nok det, at man prøver at gå hen et andet sted, hvor den ikke er kollapset. Det er så det, man gør, så har man flygtningeproblemer og indvandringsproblemer, som jo er en følge af, hvordan vi har opført os. Ikke sådan direkte, men en indirekte følge. Og der bliver vi nødt til at forholde os til det der med, at de her ting hænger sammen. Og i en vis forstand er det, som gamle Jean-Paul Sartre sagde ham, eksistentialismefilosofen i Frankrig, hvordan kan jeg være fri, hvis ikke alle er frie? Hvordan kan vi egentlig have et velfærdssamfund i Danmark, hvis ikke vi arbejder intenst for, at alle lande i verden bliver velfærdssamfund? Hvis ikke vi arbejder for, at alle får det bedre? Hvordan kan vi egentlig, det er klart, vi kan ikke gøre det hele på én dag, og det tog noget tid at skabe gode samfund her, hvor vi bor. Og derfor vil vi selvfølgelig også tage noget tid, hvis vi har lyst til at hjælpe til, at nogle andre gør det. Men vi er bare nødt til at gå den vej. Vi kan ikke lukke os inde. Men vi kan heller ikke bare give slip og sige, at vi er ligeglade. Alle mennesker må gerne komme og bo her hos os, fordi så ødelægger vi det samfund, som vi gerne vil opsøge. Så kan det i sidste ende ende med, at der ikke er nogen steder at gå hen for dem. Så det er jo ikke nogen nem problemstilling, men vi skal bare gøre os klar. Det er en problemstilling, som hele tiden handler om at indse, at hvis de har det dårligt, så har vi det også dårligt. Hvis vi har det dårligt, så har de det også dårligt. Og derfor at indse, at man er koblet til hinanden. Og så kan man sige, jamen virker det så på den måde? Er det så enkelt, at vi kan rumme, hvordan de andre har? Der har været en masse studier, at det er noget af det, jeg startede med at snakke om, empati, indlevelse i andres følelser. Det var en tysker, Theodor Lipp, som fandt på det her begreb om empati i midten af 1800-tallet. Han kaldte det noget andet, han kaldte det Einfühlung, altså indføling i andre menneskers tilstand. Hans hovedeksempel var en linedanser, der gik på en line. Når man stod og kiggede på den her linedanser, der gik på en line, så var man selv ved at vælte, selvom man stod på fadetøjet og nede på gulvet. Fordi man ligesom følte sig ind i hans balanceproblem, og følte i sin egen krop balanceproblem. Og ved at kigge på ham der, så fik man altså selv egenfyldning med hans balanceproblem. Så sagde Lipses kollega til ham, det er meget vigtigt og interessant begreb på grund af egenfyldning, men du får det aldrig solgt som psykologisk begreb, fordi det lyder helt ærligt for hverdagssprogligt. Du må finde på noget bedre. Så gik han hjem, og så slog han op egen og fylung på græsk, og det blev så til M og parti. Så han oversatte egen fylung til empati, og så sagde alle, at han skulle lære, det var vel nok et fint videnskab, det vi gør i. Det er det, vi så alle sammen i dag.
Og i begyndelsen var det jo noget, man ikke kunne måle eller konstatere objektivt, men det her, nu har man hjerneskanninger og sådan noget, så nu kan man måle, at hvis man tager et romantisk forbundet par, og sætter den ene partner ind i en hjerneskanner og giver den anden elektrisk stød med en lille nål, så kan man se på den person, der sidder i hjerneskanner og elsker den anden, at det lyser op i smertecentret, så man kan altså leve sig ind i den anden smerte. Og hvad så, hvis det ikke er en, man elsker, hvis det er en vild fremmed for eksempel? Det kan man også lave forsøg med, og jeg er glad for at kunne sige, at det er forsøgsleder Tanja Singer er kvinde, fordi det, hun fandt ud af, når man mødte en fremmed person, som lige havde taget røven på en i sådan nogle økonomiske spil, man tit spiller, altså brugt ens tillid. Man ser sådan en kedelig kage få elektrisk stød, man sidder selv i hjerneskanneren, hvis så ens smertecenter lyser op. Det sjove er, at hvis man er kvinde, så lyser ens empatiske smertecenter op. Man føler smerte ligesom den anden person, selvom han er et dumt svin. Hvis man er mand, så er der ingen som helst aktivitet i centret. Det er imod intens aktivitet i centret for følelse af skadefryd. Forsøget er gentaget i Schweiz med tilhængere af to forskellige fodboldklubber. Hvor det er sådan, at hvis man er et sundt menneske og ser en FCK og får et ekstra stød, så føler man kun skadefryd. Men hvis man er kvinde, så kan man også... så kan man også føle indlevelse med selv en FCK'er, der får elektrisk. Så det viser altså, at der er både noget kønnethed i det, men der er også noget kulturel indlæring i det, fordi hadet mod FCK, Real Madrid og andre kedelige typer, er jo egentlig ikke en biologisk egenskab. Når vi alle sammen bedre kan lide Brøndby og Barcelona, så er det jo ikke kun biologi, så er der også noget kultur i det. Så spørgsmålet er, hvad er det, vi kan føle empati med, og hvad er det, der begrænser det? Der var så et fantastisk kinesisk studie, hvor man viser folk nogle billeder af nogle ansigter, og de ansigter bliver enten æret med en lille vatpind, det er jo ikke så venligt, vel, så har man ingen smerte op i øvrigt, eller også så får de stå i en kanyle ind i kinden. Det var ikke så rart. Hvis man ser ens gode ven få en kanyle ind i kinden, så kommer der gang i en smerte op i sig selv og i hjernen. Man viser en kineser et billede af en kineser med en kanyle stukket ind i kinden, der er smerte op i. Man viser en hvid mand et billede af en hvid mand med en kanyle stukket ind i kinden. Der er smerte op. Så viser man en hvid mand et billede af en kineser, der forstår en kanyle ind i kinden. Ingen reaktion. Så viser man et billede til af en hvid mand, der forstår en kanyle ind i kinden for en kineser. Ingen reaktion. Og det er jo selvfølgelig chokerende, at det er sådan, fordi man tænker, shit mand, det er jo bare så fundamentalt hen i det etniske måde i vores biologi. Men de gode kinesiske forskere fra Universitetet i Beijing, gik jo straks videre og sagde, hvad skal der til for, at en kineser kan se, at det gør ondt, når en hvid mand får en kanyle ind i kinden. Og det, der skal til, er bare, at kineseren ikke tænker hvid mand, men tænker Bill, eller Brian, eller Børge, eller hvad han nu hedder, eller Betty, eller hvad det nu kan være for en person. Altså, at det er et individ, at det er en enkelt person, at det ikke er hvid mand for kanyle i kinden, for så føler man ikke en skid. Tilsvarende for os, hvis vi ser en kinøjser for kanyle i kinden, føler ikke en skid, men vi skal se, det er ro, eller wang, eller hvad det hedder, wang, så føler vi noget. Så det vil altså sige, så det er ikke, man opfatter folk som repræsentanter for en gruppe. De kan være indvandrere, de kan være flygtninge, de kan være jyder. Så kan man overhovedet ikke føle ind, at jeg ved, der er flertal af københavner her. Jeg ved, at jeg står uden for græsplænen. Så føler man ikke en skid. Og det vil altså sige, det som er opgaven i forhold til at føle empati med folk, for at føle indlevelse med folk, for at få den der, alle får det bedre, når du har det godt, du får det bedre, når alle har det godt, det er at gå fra at se folk som etiketten på noget, en label, der sidder på, han er svensker ham her, og så til at se det som jøren og hasse, fordi så kan man pludselig føle empati. Og det vil sige, at vi skal altså ud over etiketterne og hen til enkeltpersoner. Det vil sige, at vi skal vekselvirke med andre mennesker for at kunne indleve os i, hvordan de har. Vi skal have dem ud på vores arbejdspladser, ind i vores sportsklubber. Vi skal alt muligt for at bryde den her modvilje, vi har mod, hvad det er for nogen. Og vi skal turde se dem i øjnene, og vi skal turde have med dem at gøre. Og hvordan kommer vi så til at turde det? For det kan man sige, det er jo sådan set en stor udfordring for samfundet som vores i øjeblikket. Hvordan kommer vi til at turde det? For et stykke tid, sådan et halvt år siden, eller hvad det var, der er på Samsø, hvor jeg kommer meget i forsøg på at forstå deres fællesskaber omkring at få vedvarende energi op at stå. Jeg har
haft meget samarbejde med Søren Hermansen, som var drivkraft i deres vedvarende ting, og vi har lavet en bog sammen om fællesskaber og fællesskaber, hvordan det hele, hvordan fællesskaber forvalter felter og fælles ressourcer. Og der skulle være et møde nede på Samsø Energiakademi, og jeg skulle holde et fint lille oplæg, og gik så en lille morgentur, som jeg tit gør, når jeg skal sådan noget. Og jeg gik så en morgentur på en meget tåget dag, det vil sige, at jeg gik ikke langs kysten, som jeg plejer. Jeg gik ind i landet, fordi hvorfor gå på den stenede strand, når der nylig ikke kan se en skid, så kunne jeg jo gå på den dejlige asfalt. Så det gjorde jeg så. Og så mødte jeg, når jeg kom ind i landet, og tågen lettede en lille smule, så mødte jeg først en, så to, så tre, så fire, så fem grupper af folk, som absolut ikke lignede, hvad jeg som københavner i det år opfatter som samsøgrupper, som samsæg. De havde det, der hedder anden etnisk herkomst. Og jeg skuttede mig lidt sådan, skal de nu også være her? Det er jo ikke noget, jeg er stolt over at indrømme, men det er de der små mikrosekunder, hvor man tror, man skal have plads med til Jylland, og hvor man tænker, er han ikke lidt anderledes end en samsæg ham her? Og så straks indfinder den politisk korrekthed, og man tænker, det var da dejligt. Det er godt, I ikke vinder om det. Og det, der så var mærkeligt, det var, at det, der skete med alle fem grupper, jeg mødte, så vendte jeg om og gik tilbage igen i den samme vej, så jeg mødte først to gange, det var, at når de så mig, så gjorde de alle sammen sådan her. Hej! Og det fik jo fuldstændig hele min, at du ikke er anden etnisk. Og man så fuldstændig at fordamme. Hej! Nå, det var sgu en meget flink type ham der. Og så kommer der en til, og han siger hej! Jeg tænkte, det var sadens. De siger alle sammen hej. Men dem, jeg mødte over i København, der har man altid flakne blikke og ikke noget. Hvorfor siger de hej til mig? Så er det ikke gjort, når jeg var på Samsø. På Samsø siger alle mennesker hej til hinanden hele tiden. Og folk, jeg overhovedet ikke kender på Samsø, der er 4.000 mennesker på Samsø, jeg kender bestemt ikke med alle sammen. Søren Hermansen kender dem alle sammen, jeg kender dem bestemt ikke. Men hver gang jeg møder en eller anden, så vinker jeg til dem, hej. Fordi det er en lille ø, og man kan så godt anerkende, at hey, der er et andet menneske der. Hvis København er en meget stor by, hvor der hele er alt for mange mennesker, så hvis man går og vinker til alle folk, så bliver man ikke snakket. Og det der så er pointen er, fordi de hele tiden vinker til hinanden på Samsø, så begynder flygtningen jo også at vinke. Og så er det jo totalt afhæbende, han er sgu da en flink fætter, ham der, og ham der måske lidt mere, men osv. Og det vil sige, de holdt op med at være af anden etnisk oprindelse, og flygtningen for mig, de begyndte at blive mennesker. Lige på et splitsekund, fordi de sagde hej. Ja, egentlig var det sådan set ikke. Der er 400 flygtninge på Samsø, der er 4.000, knap 3.800 faste på bordet, så det vil sige, at jeg har en ekstremt høj flygtningebord, og de har ekstremt nemt ved at håndtere. Fordi de siger hej. Så det man kan sige er, når vi ikke kan finde ud af at sige hej til de der folk, der kommer, eller sige, så er det nok, nu må I gå op og gå hjem igen, eller hvad nu er, men altså møde dem med en ærlig, ligefrem, direkte, hilsen, og se på dem som enkeltindivider, så er det fordi, vi ikke kan finde ud af at se på hinanden som enkeltindivider. Flygtningeproblemet er et symptom på, hvordan danskere har det med hinanden, og vi siger for lidt hej og tuller op til hinanden på fortorvene. Vi har for lidt instant love på fortorvene, for lidt direkte kontakt på fortorvene, og derfor kan vi ikke finde ud af at integrere alle de andre. Og i en vis forstand kan man så sige, at det er det lokale, det er det nære, det er der, hvor vi møder hinanden, som afgør alle de her problemer, vi snakker om her. Fordi det er vores omverdensholdning. Hvordan ser vi på en anden, vi lige møder? Når vi møder den anden og hjælper og hilser og åbner døre og holder tilbage på fortorvet og cykelstien og hvad det nu ellers er, så får vi en dejlig dag ud af det. Det er jo virkelig det, der afgør, hvordan vi har det. Men når vi møder en anden og tænker, de dumme svin, du må ikke have hund her. I parken eller sådan et eller andet, ikke? Så selvom jeg ikke engang siger det til ham, så har jeg det dårligt resten af dagen, fordi jeg starter med at sige, at ja, han må ikke have hund, og det generer mig faktisk på den måde. Men det får mig også til at få en dårlig dag. Så jo mere vi lokalt går ind i den der positive mål med hinanden, og lykkes, og så også som samfund siger, du må ikke have hund her, og han så holder op med det. Jo mere vi kan gøre det, jo bedre bliver vi til at tage imod de udfordringer, der kommer og tage imod andre mennesker. Og jo mere vi lukker os ind i det, jo dårligere dage får vi, og jo dårligere samfund får vi. Så man kan sige, at alt det, som lykken i virkeligheden går ud af, det lykkelige liv går ud af, det er alle de her små daglige udvekslinger med familien, med arbejdspladsen, med kollegerne, med naboerne, med folk på fortorvet. Lykken er lokalt. Lykken starter lokalt. Det er der, det gode er. Og det bliver så langsomt bygget op til samfundet. Så det er det, vi skal ture
Det er det, vi skal ture udvikle og se i øjnene. Så virkelig kan man sige, det der med at se fremtiden i øjnene, det der med at se alle udfordringerne i øjnene, det handler i virkeligheden helt banalt, men til gengæld frygtelig vanskeligt at håndtere. Det handler om at se hinanden i øjnene. Og ikke bare sådan. Så meget vil jeg sige til en indledning. Nu holder vi en tissepause, så mødes vi igen. Så har vi en halv time til, at I kan sige, hvorfor der var noget slutter, eller kan spørge, om der var noget, jeg vil vide mere om, eller bare på anden måde give det til hende. Så vi mødes igen om 5 minutter og fortsætter sammen.